Man er med til med sproget at gøre verden mindre. Jo mere vi kan få opløst det her os og dem, desto bedre bliver den her verden. Min ambition, det er at skabe den her forståelse. Og det er noget, som det spanske sprog kan være med til. Hele den spansktalende verden står åben for en, og det er en stor verden. Man kan lave alt fra at lære fra sig til at arbejde på ambassader. Og meget af det her, hvor det kræver en vis form for kommunikation. Hvor det kræver, at man har en forforståelse for en kultur. Jeg kunne godt tænke mig at være med til at skabe nogle broer imellem Danmark og den spansktalende verden. Med hjælp af de værktøjer, vi kan tage med på den her uddannelse, så vil vi kunne stå i front og være med til at skabe det her samarbejde eller den her forståelse imellem Danmark og den spansktalende verden.